Hvor er du henne? Vi skal giftes i år morgen. Det er også derfor, vi kører hjem lige om lidt. Det lover jeg. Vi er færdige med hinanden, Allan. Det ved du godt, mand. Jeg gider dig godt mange smykker. Jeg gider dig stoffer. Jeg har brugt 25.000 på dig mindst. Hvad skal jeg have de der 25.000, mand? Undskyld, jeg står og skal til Herning. Jeg kan se, du har en bil, så vil jeg tænke, om jeg kunne få lov til at betale for det. Jeg kører dig til Jylland for 25.000. Ja, det er da tilladt at hjælpe lidt til selv. Men du er chaufføren, og jeg er passager, ikke? Hallo, vi elsker det. Hvor fanden er Herning? En ny comedy-serie, som du kan se på torsdag på Zulu.